13%. Altså han er udvidet rammen, som vi har hele tiden fået på 12,8 til 13. De 0,2% han valgte, og vi lægger oven i vores 12,8% ramme, skulle være en feriegodtgørelse, som udelukkende skulle gives til dem med 1-7 års anciennitet. Ja. Og det næste var, at så ville han lave et startlønsprojekt til nye og kun sygeplejersker, ikke andre fra sundhedskartellet. Og så er det, man bare tænker, hvad er det, han har gang i? Ønsker han at skabe splittelse i et rigtig super godt og stærkt forhandlingsfællesskab, men så er han altså gået galt i byen, så det tager vi med. Det, der er vigtigt at sige til jer i dag, for der er forlydt mange tal rundt omkring, og procenter og tal og det ene med det andet, det er, i går sagde vi ikke nej til 14%. Vi sagde nej til 13%, og hvis I ellers ønskede at yde en mega stor ekstra arbejdsindsats, flere arbejdstimer, så snakker vi 14%. Hele dagen lang, tjekker urin og skifter kateter, vi stresser alt for meget, så vi klager i sang. Vi er alt for få, det holder ikke en meter, vi er hårdt arbejde kvinder, hvorfor skal vi egentlig skide til stykke? Bare 15%, du ville gøre os glade, Lars Løkke. Lykke, lykke, lykke. De render rundt i grimme trøjer for at kæmpe en sag. Lønnen den skal svare til vores ekspertise. De kræver egentlig bare mandeløn til kvindefag. Hvorfor en lavere løn? Fordi man har en vi hårdt arbejde kvinder. Hvorfor skal vi egentlig skide til stykke? Bare 15%, du ville gøre os glade, Lars Løkke. Lykke, lykke, lykke. Vi står sammen landet over